Vi skal lave lasagne. Yes. Og vi skal lave det hele fra bunden. Vi skal brune noget kød. Mm-hmm. Vi skal lave vores egen bechamel. Mm, det lyder lækkert. Ostesauce. Så skal vi lave vores egen pasta. Mm. Og så er det egentlig det. Så skal vi bare bygge den sammen. Okay. Klar? Ja. Stærkt. Sofrito. Sofrito? Ja, det er løg, gulerødder og bladselleri. Så hvis du vil rive gulerødderne herovre, hvad er din yndlingsret egentlig? Pizza. Pizza? Ja. Så skulle vi jo have lavet pizza. Pas på, du ikke laver dine fingre, ikke? Ja. Begyndt. Sådan. Skal jeg sætte den her oveni så? Ja, det må du gerne. Lige ud de fuld. Hmm. Ved du, hvor smuk det er på italiensk? Mm, ja, det er det, du sagde. Nej, det var bare, jeg sagde det bare på en italiensk måde. Hmm. Smukt på italiensk, det er bella. Bella. Hmm. Hmm. Så er sofritoen færdig. Ja. Så nu skal vi til at bruge noget kød. Okay, vi har hakkekød, og så har vi sådan en okseborg, hedder det. Og det er fordi, at så giver det nemlig sådan lidt forskellig smag, at der er noget, der sådan er sådan småt kød, og så er der noget, der sådan er tykt. Hvis du putter noget olie i panden, så skærer jeg det her kød. Okay. Det er ikke sagt stop. Stop. Vidste du godt, at der var en franskmand fra 200 år siden eller sådan noget, ja, som fandt ud af, at når det er, at man steger kød, altså man gør det brunt, ja, så smager det bedre. Og det er fordi, eller ham er, han hed Maillard til efternavn. Aha. Og så fordi, at man i Frankrig er så stolt af sig selv, så når man finder på et eller andet, så kalder man det for ens navn. Så det, der hedder, det hedder Maillard-reaktion. Okay? Okay? Og det er, når man bruner noget kød, altså når det bliver brunt på den ene side, ikke? Ja. Det ser lækkert ud. Mhm. Mega lækkert. Vi har vores sofrito. Vi har vores kød, der er brunet af og fået den der Maillard-reaktion, som vi snakker om. Ja. Så har jeg hentet nogle urter fra haven. Hvad duft? Mm, de dufter. Mhm. Det er rosmarin, timian og laurbærblad. Så nu skal vi stege sofritoen af. Og så giver jeg lidt noget salt. Salt. Det er rigtigt, fordi man kan ikke tage salt tilbage, man kan kun putte salt på. Ja. Ja. Chili? Ikke for meget. Vil du putte det sådan i hånden på dig selv? Så putter jeg kun en lille smule chili. Mhm. Kan du finde ud af den? Så gør sådan. Så skal vi have tomatpaste i. Mm. Ved du hvad, så normalt i Italien, ikke også? Mm-hmm. Så når de laver sådan en her, der hedder en ragu, okay, så putter de rødvin i, eller hvidvin. Det skal vi ikke gøre. Nej, nej. Vi putter øl i. Det er rigtigt. Når så det koger, så fordamper alt alkoholen. Mm-hmm. Så der ikke er mere alkohol tilbage i. Så det er faktisk bare med til at give smag. Det er ikke fordi, man bliver fuld af det. Bare roligt. Jeg putter ikke alt i. Lidt mere. Lidt mere. Lidt mere. Lidt mere. Sådan. Og så kommer der de her urter i, som vi snakker om. Timian, rosmarin og laurbær. Ja. Så skal der flåde tomater i.
Pomodoro. Det hedder det på italiensk. Det sidste vi skal have i, det er lidt balsamico. Hvor duft? Det er sådan eddike. Det dufter det mærkeligt. Ja, det gør det. Vil du have lidt i? Ja. Det må meget stille og roligt. Det med. Og så skal den der stå i 2 timer. Det er lang tid. Men om 2 timer, så smager den rigtig godt. Så vi rydder op, og så laver vi pastadejen. Ja. Der skal æg, og der skal... hvad hedder det? Mel? Lad os sige, vi tager en tredjedel. Ja. Okay. Woo! Ja, ja. Sejt. Lige en skæld. En skæld. Der. Ja, det er okay. Fik du den? Ja. Jeg vidste, at jeg kan med en hånd. Mhm. Med hele melet? Alt melet, ja. Alt melet. Det hele, det skal blandes sammen. Skal vi bare putte dine fingre i vand? I kogende vand? Ja. Så er der chokoladespaghetti. Hvad? Nutella spaghetti. Ja. Eller Oreo. Oreo. Nu har vi æltet dejen, ikke også? Ja. Og den er sådan glat, og når man prikker på den, så springer den sådan tilbage. Og det betyder, at man har udviklet de her glutenstrenge. Ja, okay. Og så op i filmen her. Og bare roligt, det er ikke en rigtig film. Nej, det er ikke rigtig. Det er bare film, sådan. Plastikfilm. Ja. Og det er fordi, hvis man bare lader den stå, så kommer der sådan noget skin på. Ja. Og det er ikke særlig lækkert. Hvis du folder den sådan helt sammen, sådan at den er helt tæt, ikke? Så kan du tage den anden side. Og den anden side. Det er vildt, ja, den er pæn. Ja, den er pæn. Prøv at se. Hvis I kan se det. Og så putter vi den i køleskabet. Nu skal vi ud og have en is, er det ikke sådan? Vi skal have en is nu. Hvor mange kugler skal du have? Jeg skal have... Det ved jeg ikke endnu. Dus, dres. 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 Ja, jeg ved det ikke. Nå. Okay, som en af de her lag, der skal vi også have ricotta. Og det er sådan en blød ost fra Italien. Den skal være op i skålen, så den skal have noget hvidløg. Så kan vi nemlig få skinnet nemmere ud. No. Ja. Smart, ikke? Mhm. Jamen. Ja. Nu regner det med ost. Mm. Er det blandet godt sammen? Mm-hmm. Vil du prøve? Ja. Mm-hmm. Det smager godt. Ja. Du skal smage det. Du har reddet en masse ost. Ja. Og det har du, fordi vi skal lave en bechamel. Og bechamelen, den skal vi lave om til en mornay. Og mornay, det er bare en bechamel med ost. Ja. Ikke? Mel i, og så skal vi røre det sammen. Og så betyder det, at vi skal have mælk i. Fisk. Så skal der mere mælk i. Og du pisker, og du pisker. Så nu er det blevet til en bechamel. Når vi putter ost i, så bliver det til en mornay. Mornay. Og vi brugte en cheddarost, ikke også? Ja. Fordi det smager lækkert. Teske sennep. Den har ikke fået salt endnu, så det skal den selvfølgelig have, ikke? Ja. Er det varmt? Nej, det er ikke så varmt. Hvad? Ja. Der er lidt af kartoffelmos. Lidt af kartoffelmos? Ja. Det er da en skør kartoffelmos, du får. Nej. Det er blå ost. Hvad? Blå ost. Det er fordi, der er de her blå spor i. Kan du se det? Nå, det ser ikke godt ud. Nej, det ser ikke godt ud. Det ser faktisk lidt farligt ud. Men man kan ikke smage det. Det kommer bare til at smage mere ost.
Så fandt man aldrig ud af det, hvis ikke man prøvede det. Muskatnød i. Hvor duft. Ja, den kommer faktisk helt fra Zanzibar i den her. Hvad siger du? Det smager godt. Det smager stadig godt. Så starter vi igen den her dejlige flade. Vi har lavet pastaen, og så skal vi til at lave pastaen. Der. Bare sådan der. Sådan der. Og så bliver den længere og længere. Småsimmer. Og så lægger vi bare to plader i ad gangen. Jeg tager den anden. Sådan der. Og så tæller vi bare til 10 måske. 1 2 Så skal du fiske dem op. Og så skal jeg sætte dem lige så stille på her. Skal I alle sammen gøre det samme. Du er i gang. Jeg håber ikke, at jeg hørte ham. Nej, jeg fik kun en i. Så er vi tilbage. Så skal vi til at bygge den. Ja. Ikke? Vi starter med noget sovs. Sådan at det dækker bunden, ikke? Mhm. Pastaplade på? Ja. Hold om. Det er ikke så hårde lige nu, men... Nej, det er ikke hårde ligesom almindelige pastaplader. Perfekt. Så skal vi have noget ricotta på. Ricotta. Så skal vi bare smøre på. Ja. Så har vi tømmer skålen, som I kan se her. Bechamel. Ja. Og så putter vi morgenen på. Jeg håber, det smager godt, når I er færdige med at lave det, og dem, der ikke laver det. Jeg håber, I så nyder videoen. Helt sikkert. I subscribe, og så find den næste gang, når I kan lave det. Mere sovs. Helt op. Hvad ligner det? Lasagne! Der var lige plads til alle sammen. Kan vi sætte den sidste på? Og så til sidst, det allersidste. Parmigiano Reggiano. Okay? Så er vores lasagne. Don capisce. Basta. Finito. Allora. Sådan. Ja. Det har taget hele dagen. Ja. Hvis den smager røv nu, så er det rimelig irriterende. Ja. Nu skal den ind i ovnen. I 40 minutter. Okay. På 200 grader. Er det ikke mere end en halv time? Det er lige 10 minutter mere end en halv time. Okay. Og så, når den har fået de der 40 minutter i ovnen. Ja. Så skal den altså lige have 30 minutter, hvor den lige skal slappe af. Ja. Så om, hvad er 40 plus 30? 40 plus 30? Ja. 70. 70 minutter. I 2 timer. Lasagnen er færdig. Aha. Så ude på terrassen og nyder den. Spiller den. Er det godt. Sådan laver du lasagne helt fra bunden. Altså, vi manglede bare lige at slagte en ko og malke den. Og lave vores egen ricotta og mozzarella. Hent høns selv og lave æggene. Yeah. Kværn vores egen mel, men ellers næsten. Martis mad. Kultur på en tallerken. Forstår du?